cars we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Talking about my generation. I hope I die before I get old. Den der, det er 49,58 B. Skynd dig lidt. Vi må hellere komme videre. Vi har en deadline. Skynd dig lidt. Ja. Hvad hvis? Kom ind! I nåede ikke opgaven, derfor er du fyret! Hvad? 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 Jeg finder mig ikke i at blive fyret. Jeg vil have hævn. Men hvordan? Fuck! Jeg har glemt min kode til militærbasen i Australien. Jeg må have fat i den. Hvordan? Vi får brug for den her. Og den her. Aldrig i livet. Kom så med den. 7492. Han lader dig spille tid. Der skal det nu. Det her. Han er færdig. Han er færdig. Den er let. Det må have gået hurtigt. Han er død. Det må være et professionelt mord. Han er stendt. Så du, hvem det var? Ja. Hvem? Den tidligere inspektør. Var der andre? Ja. Hvem? Jensen. Hvem er Jensen? Den tidligere medarbejder. Hvor er de hen nu? I kælderen. Okay, afsted. Afsted. Yes.